Der er også en stor spring her. Velkommen til et ud af huset foredrag i forskelligt regi. Det er selvfølgelig primært Peter Steins forskningsgruppe, der indbyder til diskussion i dag, men samtidig så har Peter Stein været så venlig at lade Kulturkapellet profilere sig lidt i kølvandet derpå. Det er selvfølgelig jeg glad for. Men samtidig så vil jeg også byde velkommen til Lene, og det er for så vidt ikke hver dag, man har mulighed for at byde en 3-4-5 personer velkommen i samme karakter, fordi bøgerne de er ret komplekse og indbyder til meget dialogisering ud fra alle de karakterer og øvrige folk, som er impliceret i det, i en og samme person, om jeg så må sige. Og samtidig så skal du så også sige, at i dag er jo også en dag, hvor vi kan fejre, at bog nummer 4, som hedder Torsdag, udkommer. Meget belejligt på en torsdag, faktisk. Men, simpelthen gennemtænkt. Det tror jeg. Jeg har det mistænkt for det. Jeg vidste, det kom. Så, men ordet er dit. Tusind tak. Tak fordi I havde lyst til at komme og høre mig. Det er første gang, jeg holder et oplæg og et foredrag og en dialog. Håber det bliver til også gerne en debat og en diskussion med et specifikt sådan, akademisk publikum, og det glæder mig virkelig. Og jeg har glædet mig til, at I tager hårdt imod mig, altså. Fordi jeg kunne virkelig godt tænke mig at få afprøvet det her projekt i sådan et forum. Det har der ikke været nu, jeg sidder og holder en masse foredrag, men det er typisk om nogle af emnerne i bøgerne. Det er ikke om bøgerne som sådan, og specielt ikke på det spørgsmål, som står også i programmet. Kan man overhovedet det her? Fordi det... Altså nu har jeg jo gjort det, jeg har i hvert fald produceret 1800 sider, der postulerer, at man kan det. Men spørgsmålet er jo så også, om projektet holder hele vejen igennem. Det mener jeg selv, at det i høj grad gør, men selvfølgelig er der nogle svagheder, og dem vil jeg da gerne blotte og diskutere med jer. Så det jeg vil gøre nu, det er, at jeg vil af hensyn til nettet og vores redigeringsmand her bagefter, dele aftens indlæg herop i 5 små portioner, sådan så det ligger i dejlige mundrette bidder for dem, der klikker sig frem til det på et senere tidspunkt. Og det jeg vil tale om først, det er simpelthen baggrunden for hele det her kæmpemæssige projekt. Det andet, det er selve begrebet både og. Hvorfor har det fået den titel? Det tredje, det er selve formen. Det er jo skrevet som en dialog hele vejen igennem. Hvad ligger der i det? Der er også nogle andre ting. Så er der selve indholdet. Hvad er det, jeg har puttet i de her bøger? Og til sidst så vil jeg sige noget om, altså udover selve mængden af stof, hvad er der så er nyt i det her? Er det bare en præsentation af gammelkendt viden for folk, der ikke fulgte med i gymnasiet? Eller er der rent faktisk noget nyt at komme efter, hvis man læser alle bøgerne? Så det er de små 5 små segmenter, jeg vil dele op i.